Som redaktør i Forsvarets oplysnings- og velfærdstjeneste fortæller major Birger Grøsfjeldt om H.A.V. Hansens virke under besættelsen og om drøftelser mellem Forsvarets og Socialdemokratiets ledelse. Gensidig forståelse og samhørighed. Det var oberstløjtnant H.A.V. Hansens sigte. Allerede før den 9. april havde han gjort de indledende skridt ved i sit garnisonsområde at arrangere kontaktmøder mellem garnisonen og civilbefolkningen. Den 9. april æggede ham yderligere til handling. Ganske vist blev han hjemsendt sammen med sine soldater den 30. april, men han gik straks videre med, som general Gørtz udtrykte det, at hjælpe os andre til at gøre det rette og til at skabe de rette forhold mellem folket og værnene. De første forsøg var så vellykkede, at forsvarsminister Brorsen gav H.A.V. Hansen frie hænder til at fortsætte. Og 1. juli 1940 indkommanderede generalløjtnant W.W. Prier H.A.V. Hansen til tjeneste ved generalkommandoen med den opgave at være stabschefer og garnisonskommandanter behjælpelige med fæstelsen af hærens åndelige ligevægt, arbejdsmod og tro på fremtiden. H.A.V. Hansen fik tildelt en stol og en vindueskarm med en telefon i generalkommandoens kontorer i Proviantgården, og her begyndte det arbejde, som kom til at gå under navnet Folk og Værn, og som gennem en omfattende foredragsvirksomhed, arrangementer af kulturel, sportslig og kunstnerisk art, møder og kursus, opbyggede gensidig tillid og respekt mellem befolkningen og værnene. H.A.V. Hansen havde sin egen stilfærdige måde at nå sine mål på. Han var en samtalens mester. Det mindste gran af positiv samarbejdsvilje fik han øje på, greb om det, byggede på det og fik det til at vokse og blomstre. Gennem mange samtaler forberedtes det epokegørende møde i Officersforeningen den 6. januar 1941. Vi gik ikke uden om de vanskelige problemer, sagde daværende kaptajn CCA Gabel Jørgensen. Da vi skiltes, sagde Socialdemokratiets leder Hans Hedtoft, at hvis nogen for et år siden havde sagt, at jeg ville sidde i Officersforeningen med nogle officerer for at opbygge et dansk værn, så ville jeg have sagt aldrig i livet. En af udløberne fra dette møde var en 3-dages konference i København den 28. til 31. januar mellem 70 deltagere fra arbejderbevægelsen og 70 fra værnene. Ved dette møde fremkår Hans Hedtoft med sin historiske erklæring, her citeret fra pjæsen Folk og Forsvar gennem 25 år. Det vil være uærligt, sagde Hedtoft, mod denne konferences ånd, om jeg ikke åbent sagde, at der er taget fejl i vurderingen af vores situation. Det er en ringe trøst, at alle efter min mening har taget fejl. Denne erkendelse indebærer, at vi må lære om. Vi ved intet eller meget lidt om morgendagens Europa. Vores statsretslige stilling er uafklaret. Det er muligt, at suverænitet og neutralitetsbegrebet bliver et helt andet efter krigen. Men hvem af os tør tro på et afrustet Europa efter det, vi nu oplever? Jeg kan blot sige, at får vi igen et frit, uafhængigt og folkestyret Danmark, som det er vores håb og ønske og vores udtrykkelige forudsætning for disse drøftelser og tilsagn, så må den lære, general Gørtz indprintede os i går, at et militært tomrum ikke kan eksistere. Denne lære må indprintes hele det danske folk, og den frihedens assurancepræmie, det koster, må vi betale. At øve en indsats for, at dette kan ske, tror jeg,
alle herværende arbejderrepræsentanter er parate til at give tilsagn om. Ånden fra 1941, som det hed, blev i de kommende år for begge parter et levende, betydningsfuldt begreb, og noget, som med forenende kraft trængte dybt ind i værnene og i den danske befolkning. Om H.A.V. Hansen sagde general Gørtz, vi lærte af ham ikke blot at kæmpe mod noget, men for noget. Klarere end de fleste havde oberstløjtnant Hansen gennemskuet den idémæssige karakter af det verdensopgør, der foregik. Han så de totalitære ideologiers magt til at fange og fordreje sindet på mennesker, som ikke selv havde et fast ståsted. Han så også den nøje sammenhæng mellem moralsk klarhed og ideologisk klarhed. Side om side med kampen mod diktaturets frihedsknægtelse og umenneskelighed, som efterhånden alle sunde kræfter instinktivt samledes om, måtte der gå en målbevidst kamp for det fundament og de værdier, al sand frihed og dermed al sand demokrati er bygget på. Demokratiet måtte fra at være i en vigende defensiv over i en vindende offensiv. H.A.V. Hansen så det derfor som en absolut nødvendighed, at der i værnene sideløbende med den militære uddannelse blev givet idémæssig indsigt og træning. Værnenes mandskab måtte få en klar forståelse af, hvilke værdier vi har at forsvare i de frie demokratier, og hvilke kræfter, der truer dem både udefra og indefra. Selv havde H.A.V. Hansen i Oxford-gruppens program for verden set noget, som på en særlig virkningsfuld måde fremmede de egenskaber i mennesker, som kunne få demokrati til at fundere. Det var derfor naturligt for ham, da moralsk oprustning i sommeren 1946 åbnede sit europæiske konferencecenter i K i Schweiz, at tage derned med en gruppe danske officerer med chefen for generalstaben, generalmajor E.C.V. Møller i spidsen. Efter befrielsen blev folk og værn kernen i det nyoprettede Forsvarets oplysnings- og velfærdstjeneste med H.A.V. Hansen som chef. Under sin militærtjeneste arbejdede sekundløjtnant Kjeld Jørgensen i Folk og Værn. En eftermiddag bød H.A.V. Hansen Kjeld Jørgensen ind på sit kontor og fortalte om en episode fra besættelsen. Folk og Værn, fortæller Kjeld Jørgensen, formidlede økonomisk hjælp til pårørende til de officerer, der var gået i allieret tjeneste. H.A.V. Hansen havde i denne opgave daværende kaptajn T.G. Acker som sin hjælper. I sin bog Broer og Brescher fortæller kantmag Grete Mortost om H.A.V. Hansens livshistorie og indsats i det danske samfund før og under besættelsen. I august blev kaptajn Acker taget af Gestapo og ført til Shellhuset. Man vidste, at der også var bud efter oberstløjtnant Hansen, og flere af hans venner blandt officererne opfordrede ham indtrængende til at tage til Sverige. Han hørte på dem, men efter et øjeblik stilhed sagde han, jeg har nu fået den tanke, at jeg selv trygt kan gå ind i Shellhuset, og at jeg vil komme ud igen og have Acker med mig. Stor bestyrtelse. Det er alt for farligt, sagde vennerne. Du ved alt for meget, og du vil jo ikke lyve. Men H.A.V. Hansen svarede, ja, men jeg har også fået en anden tanke, at jeg ikke vil blive spurgt om noget, jeg ikke kan svare ærligt på. Så tog han afsted til Shellhuset. Her blev bestyrtelsen næsten lige så stor. Man var ikke vant til, at eftersøgte personer kom af sig selv. De har søgt mig. Her er jeg, sagde H.A.V. Hansen.
En ledende Gestapo-officer præsenterede ham for en liste med navne og adresser på de familier, man havde hjulpet. Listen var fundet på kaptajn Acker. Kender de noget til dette? Spurgte man H.A.V. Hansen. Ja, det gør jeg rigtig nok, svarede denne. Kaptajn Acker handler efter mine ordre. Da man forholdt ham, at dette jo var en alvorlig forbrydelse, svarede H.A.V. Hansen. Det kan jeg ikke se. Efter sidste krig var det tyske og østrigske børn, der led nød, og da hjalp jeg dem. Min hustru og jeg lukkede vores hjem op for en tysk dreng og gav ham et hjem der. Den samme situation kunne jo forekomme igen. Gevis, sagde den tyske officer. Og efter en lang pause, de kan gå. Nej, svarede H.A.V. Hansen, det kan jeg ikke, uden at jeg får kaptajn Acker med mig. Kan jeg gå, kan han også. Han har udelukkende handlet efter mine ordre. Langvarige diskussioner fulgte mellem de tilstedeværende Gestapo-folk, men det endte med, at begge de to mænd forlod Shellhuset. H.A.V. Hansen tilføjede lunt, da han berettede om denne episode. De var vel nok klar over, som jeg var det, at der var mange andre ting, Acker havde været med til. Endnu en ting opnåede H.A.V. Hansen at få med sig ud. En skriftlig tilladelse til, at understøttelsen til de ramte familier kunne fortsætte.